Ja, så er vi nået til øvelse 2 i vores træningsprogram. Og igen har jeg flot fyr Kenny med, som vil hjælpe mig lidt med at vise øvelserne. Vi starter selvfølgelig med den her etbenstand. Så vi skal have noget stabilitet omkring knæ, ankel og hofte. Så vi skal op og stå på et ben. Igen vigtigt, at man ikke overstrækker knæet. Det vil sige, at knæet ikke er helt 100% strakt, men har et let buk på. Helt simpel øvelse står her og står på et ben. Det her skal gøres et minut om dagen. Hvis det bliver for nemt, jamen det er noget, man kan stå og gøre, når man børster tænder og laver andre ting, så man udvider lidt. Når det her bliver lidt for nemt, så lukker Kenny øjnene, og så bliver øvelsen allerede lidt sværere. Ja, når det begynder at blive sindssygt nemt, så begynder han at udfordre sig selv lidt ved at stå og flytte på benet. Kører lidt frem og tilbage, så kan I se, så står hans ankel og arbejder rigtig meget. Når det her begynder at blive alt for nemt for Kenny, så tager han en håndvægt i hånden. Alt efter hvor stærk man er, kan man øge kiloene, men og igen op på et ben, og så kan han stå og flytte håndvægten fra side til side og fra hånd til hånd. Det her vil også gøre, at han øger sin stabilitet omkring den her knæankel, som er skide godt, når vi skal til at lave en masse sport. Ja, som det sidste for at udvide den her øvelse, så kan man stille sig på noget blødt. Vi har sådan en lækker bold her, men det kan også være en pude eller et eller andet. Selvfølgelig ikke noget, der man kan glide på, men noget, hvor man står rimelig fast. Igen stiller sig op på et ben. Som I kan se, så er det ikke helt nemt. Lidt bukket ben, og står og holder balancen. Og så kan vi, når vi har lavet den her, igen udvide den med at tage en vægt i hånden og alle de her ting. Men gør det her et minut om dagen, så bliver I sindssygt stærke i jeres ben.